okay, så tager jeg den her, og så kører jeg den ind over bjælken der, og den skal bare løftes op, så hjulet kommer fri. Og så når jeg gjorde det, så tager jeg den der, og så kører jeg den på den der, og så drejer jeg dem rundt og tager dem ud, tager hjulet af, sætter på igen. Husk over, for det skal på inden her, og så sætter jeg bilen ikke under sådan fat. Ja, se på den. Gå hen, så starter med at køre dunkkraften ind under bilen. Så skal du sørge for at ramme den metalbjælk, der ligger hernede. Og så med hele fladen på. Dernede under. Ja. Det kan altid justere den, når du bliver lidt længere op, det er nemmere at se. Okay. Og du pumper bare med håndtaget. Ja. Så er det fri. Ja. Så skal vi have løst med hjulboltene. Og der er det vigtigt, at det er håndmagt med trukken. Det er godt ind og tjekker. Det er godt. Der er nogen, der dyrer løs med jordbold. Ja. Jeg har godt prøvet. Ja. Okay. Er det løsagt? Det ser rigtig ud. Ja. Nej. Det er bare helt ud. Så føler du klar på, at hjulet kan falde af nu her, når du tager det sidste af. Der sker ikke rigtig noget ved det. Så er det bare ned. Sådan tager man hjulet af. Og hvilken grund vil du sætte på igen? Det kan faktisk være, at en skal hjælpes om. Og der skal vi bruge en kort til derovre. Det er nemmest at gøre det til at starte med. Ja. Og den her? Og det smider I på. Giv ind og tage herfra. Ja. Hvis I kan starte med at skrue dem bare løs på, så kan I... Ja. Så skal vi have bilen ned igen. Og der tager du stangen ud af det hul, den sidder i nu. Så sætter du den ned igen hernede. Og så skal den skrues hele vejen, helt stille og roligt. Og så kan du lige trykke den vende, så den så bare går helt ned.
samtidig som man jul. Sådan.